Messen? Jeg troede ikke, man havde en hal, man kunne messe i. Ha, men det er et godt gemmested. Kom så. Se, Scooby, det er kun en messe. Det er et køkken. Og i et køkken er der... mad. Og jeg er død sulten. Men selvom vi finder noget, er det sikkert gammelt og rådent. Hmm. Nå, pyt, det kan vel ikke skade at kigge i skabene? Ikke spor. Finder du noget, Scooby? Scooby, har du fundet noget? Aha, du fandt altså noget. Oliven. En oliven. Nå ja, det er da bedre end ingenting. Hvad er det der? Skinke og kyllingben. Ved du hvad? Jeg tror, du har fundet et spor, der kan løse mysteriet for os. Et spor? Ja, for kan du måske fortælle mig, hvorfor et rumspøgelse har kylling og skinke gemt i skabet? Niksen. Lad os fortælle til de andre. Find et gemmested. Man forsøger nok at rense luften, hva' Scooby? Tja, så har vi tjekket endnu en hangar uden at finde et eneste spor. Gid, jeg vidste, hvor Stubbe og Scooby var. Det skulle jo have hjulpet os. Gid, jeg vidste, hvor spøgelset var. Vi går videre. Nej, vent! Der ligger noget i tynden. Det er en avis. Men hvorfor lyser de små prikker? De udsender det samme lys som de mystiske fodspor, vi så. Hold den, som om du skulle læse den, Jan. Det er jo selvlysende fingeraftryk. Se den artikel, der er indkredset. Mystisk spøgelsesrumskib set nær forladt luftbase. Og der er noget andet. Det er avisen fra i går. Det forstår jeg altså ikke. Hvorfor i alverden skulle et rumspøgelse dog læse avisen fra i går? Jeg tror, vi lukkede spøgelset på vildspor. Vi må snige os forbi latterfuglen og finde Jan og pigerne. Kom så! Det var ikke mig. Det var ham. Ja! Lad os smutte, Futte! Kom så, Scooby. Gem nøglen på et sikkert sted. Jeps. Nej, den dør til. Nu kan spøgelset da helt sikkert ikke få nogen af dørene op. Ja! Nej! Vi åbnede den anden vej! Nøglet! Kom så! Giv mig nøglen! Nøglen? Smed du den ud af vinduet? Ja! Vi må hente den nøgle, så vi kan komme ud! Der er den! Jeg har den! Nu kan vi endelig slippe ud herfra!